lille frækker, Nicolas. Jeg håber ikke. Jeg ved ikke, om jeg har den her. Det er en belgiske sæk. Har I stor gammel mand? Yeah. Give a drink to. Hey, give drink to Santa Claus. Gammel mand, så godt. Kan du lige få at give ham? Vi har min magiske slægt, hvor de kører både i frostvejr og top, unge mand. Er de gode? Ja. Har du prøvet at smage dem? Nej. Hold nu. Jamen, det er jo nok dejligt. Vi var lige ved at tro, nu var klokken 10, og så kom du ikke. Nå! Den er 10 mange steder i verden. Jeg skal jo nå rundt hele kloden. Ja, det er klart, du har travlt. Så jeg skulle hellere komme til Brabant, end jeg har sagt. No. We are order. That's coming from our neighbors. Det var da hyggeligt. Det er godt, Nicolas. Så nu har han hovedet ned i sækken. Hyggeligt. Det er det. Hva? Ja, jeg har lidt gaver, men jeg ved jo ikke helt, om det er...